bor jo i et gammelt hus fra 1895, og her har vi boet i 25 år. En af de udfordringer, vi har i huset, det er, at det ligger på en grund, hvor der har været meget vand. Det vil sige, at vi har højt grundvand, så vi har prøvet alt muligt. Vi har fået lavet omfangsdræn, vi har en grundvandspumpe, vi lufter ud, og alligevel har vi en kælder, som igen og igen bliver fugtig. Så vi er blevet desperate. Vi har brug for at afprøve noget, som kan få vores fugt til at ændre retning. Vi måler fugt nu, og så måler vi den igen om et år, og så håber vi, at vandet har ændret retning. Som husejer bliver man jo desperat, når man har et problem, man ikke kan finde ud af at løse. Så går man jo på nettet, og det er jo så der, nanostone dukker op. Så derfor står jeg her i dag og er spændt på, om drystone er dem, der skal redde vores murvandsituation i kælderen.